Vi har lavet et diæshow, som omhandler dværgvækst. Der fødes et barn med dværgvækst ud af 15.000. Der sker ca. 40.000 fødsler årligt, og det vil sige 2-4 børn om året i Danmark. Omkring 150-200 mennesker i Danmark har dværgvækst. Akondroplasi er navnet for dværgvækst. Akondroplasi kan skabe mange problemer for individet, men oftest er de konsekvenser af unormal knoglevækst. De fleste af disse komplikationer opstår dog på forudsigelige tidspunkter. Disse typiske komplikationer er vand omkring hjernen. Hjernen har normalt størrelse, men kraniet er stort. Øre-, næse-, halsproblemer. Mellemøresbetændelse er almindelig hos børn, og nogle udvikler kronisk mellemøresbetændelse og nedsat hørelse. Talebesvær og tandstillingsproblemer er også almindelige. Hjerte- og lungeproblemer. Bøjede knogler i liggende og risiko for overvægt. Og til sidst har vi et klip fra smidigheden blandt dværge. Må vi se det en gang til? Det må I godt. Au, nå. Som reelt bliver barnet født med korte arme og ben, uden at det dog er særligt påfaldende ved fødslen. Barnet vokser næsten normalt de første 3 måneder, men længdevæksten aftager derefter i forhold til børns normale vægt. I puberteten vokser barnet kun ganske let, hvilket er modsat andre børns vækst. Diagnosen er som regel let at stille. De synlige træk ved dværgvæksten er som regel tydelige, men alligevel overses 20% ved fødslen. Hvis der er usikkerhed om diagnosen, kan røntgenbilleder og blodprøver til gentest være nyttige. I nogle tilfælde opdages tilstanden ved ultralydsundersøgelsen i sidste del af graviditeten. Generelt set er det dog meget vigtigt at gribe ind og påbegynde behandling af dværgvækst inden puberteten, hvor knoglerne stadig har potentiale til normal vækst. Hvis behandlingen iværksættes tidligt, er der en god chance for at opnå relativt normal endelig højde. Der er 2 former for behandlingsmuligheder. Den ene er for forlængelse af arme og ben. Det er muligt at forlænge arme og ben. I vores moderne tid er man i stand til at forlænge 20-25 cm fordelt på henholdsvis lårben og underben. Det er en langvarig og besværlig behandling at gennemgå. Hvis både underben, lårben og overarm skal forlænges, kan det tage op til 3 år med pauser. Det er bedst at gribe ind i 12-årsalderen. På det tidspunkt er den unge moden nok til at kunne medvirke ved beslutningen, og behandlingen kan afsluttes, uden at det for alvor spænder ben for den unges uddannelse. Den anden. Vand i hovedet anses for almindeligt hos børn med dværgvækst, men i så beskeden omfang, at det ikke har nogen betydning, og at det sjældent nødvendigt at operere for det. I det første leveår skal hovedomfanget blive målt hver måned. Hvis stigningen er større end forventet, skal der foretages ultralydsundersøgelse af hovedet, hvorved man kan se, om barnet er ved at udvikle vand i hovedet. Gentestning kan ske ud fra en DNA-analyse af en blodprøve. Hvis man får mistanke om dværgvækst hos et foster, kan diagnosen stilles ved moderkagebiopsi eller fostervandsundersøgelse. En sådan mistanke kan fremkomme ved en ultralydsundersøgelse af den gravide. Først vil jeg lige starte med at sige, at karyotypen blandt folk med dværgvækst har samme antal kromosomer som normalt højdemennesker. Dværgvækst er autosomalt dominant arveligt. Det betyder, at barnet bliver sygt, blot det har et defekt gen. Hvis en af forældrene har dværgvækst, er der ved fødslen 50% sandsynlighed for, at barnet får det. Har begge forældre akondroplasi, er der 75% sandsynlighed for, at barnet fødes med dværgvækst. Børn, der arver et defekt gen fra begge forældre med dværgvækst, fødes med alvorlige misdannelser og vil som regel kun leve i kort tid. Mange dør allerede ved fødslen. Man kan se, at sygdommen ikke er kønsbundet, da der næsten er lige mange drenge og piger, som har sygdommen, og den er også dominant, da den ingen generationer springer over. Vi har lavet 2 krydsningsskemaer, og her i den ene har vi valgt at bruge en rask mor og en syg far, og det ser vi ved, at han har et stort R, som står for, at den er dominant, og et lille R, som er recessiv. Og det vil sige, at 50% af børnene er raske, og resten er syge.
Og her i vores andet krydsningsskema har vi valgt at bruge en syg far og en syg mor. Og det ser vi igen med, at begge har et stort R her, og de bærer også på en recessiv. Og det vil så sige, at 75% af børnene har sygdommen, hvorimod 25% af børnene er raske. Men så ser vi, at derudover har 25% risiko for at dø, da man ser, at fænotypen er stort R, stort R. Diskussion. Her diskuterer vi for og imod fjernelse af foster med dværgvækst. Hvis vi tager udgangspunkt i imod fjernelse af et foster med dværgvækst, kan vi sige, at dværge trods alt også er mennesker uden mentale fejl. Hvis vi ser på punkterne for fjernelse af et foster med dværgvækst, ser vi de sociale problemer. De sociale problemer kan være store, når man som dværg ikke ligner alle de andre man normalt holder, og specielt i barndommen kan drilleri være en stor faktor. Et andet punkt er, at det kan være lettere for forældre, at det kræver meget tid at have et barn med dværgvækst. Og til sidst vil vi bare sige, keep calm and hug a dwarf.